Når jeg syr med stikkesting på noget strik, før jeg skal klippe det op, så har jeg sørget for, at jeg her har strikket det, jeg vil kalde et klippebånd, som her består af 6 masker i midten og 2 masker i hver sin side. Nu vil jeg sy en stikning i den her maske og i den her maske. Det vil sige, at jeg har 4 masker i midten, som jeg så bagefter kan klippe i og bruge som søm. Så nu har jeg en styring på, at jeg ved, at jeg skal sy i den yderste maske i begge sider. Jeg syr med stikkesting, og jeg syr med en anden farve, end der er strikket med, for det skal være nemt at se. Og så starter jeg nede i spidsen, og så går jeg ind og syr i den maske. Jeg lader lige et stykke hænge, og så hæfter jeg lige ved at sy 2 gange oven i den. Det er ikke så vigtigt med at hæfte de tråde, fordi det er nogen, der efterfølgende bliver skjult. Det jeg så gør nu, det er, at jeg syr et sting i den maske, og jeg syr tilbage. Jeg syr et nyt sting frem. Jeg går tilbage og syr et nyt sting frem. Og sådan syr jeg hen over alle tråde, der ligesom kører på bagsiden på den måde. Jeg syr cirka det, der svarer til 2 strikkede omgange af det her. Så jeg får nogle sting, og jeg tænker på at præcis sy i den her række masker hele vejen ned. Det er jo så også vigtigt, at man ligesom har en finger inde i arbejdet, så man ikke syr igennem. Så man kun syr i det ene lag. Nu er jeg så syet den ene side med stikkesting. Hernede slap min tråd op, så har jeg sat en ny på, og ligesom hæftet den og ladt trådene hænge. Det sker der ikke noget ved, fordi de kommer bagefter ind i en strikket kant. Hvis man ser på bagsiden, så vil jeg også kunne se, hvordan min sting ligesom omslutter alle de tværgående strikkede tråde. Og det er jo det, vi ligesom skal løse og sørge for, at de ikke bliver trukket ud, når vi begynder at klippe i det. Men her er de ligesom hæftet på den måde. Så det jeg egentlig skal gøre, det er, at jeg skal sy en stikning over i den anden side, så jeg bagefter kan klippe imellem. Nu skal jeg så klippe i mit sjal. Og der ved jeg jo, at jeg havde 4 masker her i midten. Nu skal jeg jo så ind og klippe, og det vil jeg vil lægge mit klip imellem anden og tredje maske, sådan så min søm bliver lige bred på begge sider. Så jeg ved, at jeg skal klippe lige midt imellem anden og tredje maske. Og så skal jeg selvfølgelig sørge for at holde mit strik op, så jeg ikke klipper ind i bagsiden. Det vil jo være lidt træls. Jeg bruger en saks, som jeg er sikker på er spids. Og så starter jeg så med lige at klippe lidt. Og så kan jeg så begynde at åbne det lidt. Og jeg sørger for at holde øje med, at jeg klipper i den samme maske
hele vejen ned. Nu tager jeg lige den anden hånd ind her under, så jeg er sikker på, at jeg ikke klipper forkert. Sådan. Så fik jeg klippet mit sjal op, og jeg har noget søm på begge sider. Hvis man så synes nu, at man ikke kan lide at se på, at der er sådan nogle løsmasker her, så kunne man gå ind, hvis man har en symaskine, og lige zigzag over kanten. Men der er altså ikke noget farligt, fordi vi har jo hæftet ved enten at sy med stikkesting eller hækle over kanten. Men nu vil jeg sige, nu har jeg fået åbnet mit sjal, og nu kan jeg så begynde at strikke en kant på, hvis det er det, jeg gerne vil have. Og jeg bliver nødt til at på en eller anden måde at lave i hvert fald en kant, som kan dække over min søm.